challenge overstået. Ikke så meget pis. 4 gutter. Fucking god gas. Vi får lige resultaterne her. Christian kørte den igennem på 15 minutter og 10 sekunder. Julian på 3. plads på 9 minutter og 40 sekunder. Daniel på 7 minutter og 30 sekunder. På den første plads, vinderen af 5. Antonio Challenge og et par 10 Ready Shorts JK med 5 minutter og 52 sekunder. Det er small, ikke? Jo, det er ekstra small.